Goddag, tyre. I dag skal vi hjem til Gravsig. Fatmans mødes. 4 år siden vi gik ud af gymnasiet. Det bliver fucking fedt. Malte Moodface over marken på marken. Har legnet nogle øl op, vi skal smage på. Så skal jeg spille sådan noget gris i haven. Gravsig bor i et hus. Jeg er i Aarhus. Sten er i Aarhus. Vi skal ned til toget. Tager vi afsted. Følg med. Det bliver fedt. Så er vi på vej til toget, hvor vi skal møde Sten. Det bliver fedt. Han er grim. Ja. Yeah. Og med vi mener jeg bare mig. Helt alene. Mega mange venner. Syg. Goddag, tyre. Jeg er svedig. Hej, kamera. Så. Content. Fuck, det er vibes. Det var good vibes. Out the window. Skål. Fuck, jeg er rød i vejret. Hvor gamle? Skal du råbe? Skal du råbe? Alle kigger nu. Kæft, hvor er det pinligt. Hvor skal vi hen? Vi skal på Lucky's. Hvor skal vi egentlig? Eller sådan, altså, på, hvor vi skal hen. Vi er på vej nu. Er vi på vej til Holst. Nu bliver kørt ned af en bil. Sindssygt. Ej. Ej. Det er godt, når man rammer bajer, du gør det. Man skal i hvert fald have solvejr på, fordi... Godt ringe. Hvad koster det? Hvad giver I for bord? Ja. Simon har jo købt det. Har du købt det? Nej, han giver 3500. Har du købt det? Er det dit hus? Det kender jeg også. Ja, der er forskellige tempo efter gymmen der helt sikkert. Kan vi få 4 klapper op på skolen? Vent lidt med at snakke, der er ikke Hvad fanden foregår der? Det her, det er jo sindssygt. Hvad fanden foregår der? Det her, det er crazy. Prøv at høre her, skal vi... Er det Luke Littler mod Luke Humphrey senere, eller hvad? Nej, hvor er det crazy. Det var godt nok elendigt. Det gik bedre i går. Lad være. Nå, hvor laver du dem her? Dræk øl. Skal du have noget? Ja, tak. En øl? Ja, nej, noget andet. Jeg vil gerne prøve sådan... Nej, rosé æble. Rosé æble. Det er en åben omsjåle, men det kan jeg noget. Så sidder vi her. Jamen, vi drikker. Skal vi til at sige noget? Nej. Vi drikker en Session IPA dansk fra Ærø. Ærø Bryggeri. Ja. Det er det, der er med Session IPA. Den var god. Ja, Nå, det er så god. jeg vil sætte Ja, han elsker det. Det er bare så fint, du tager så. Mark en. Fuck, den kan jeg godt lide. Nej, det er kraftedeme ikke fedt. Det skal nok være fedt med rum. Kan du lige lave en panorama? Kan du godt lide rum? Jo. Man kan få det der sådan noget, der hedder 10 års tårn for eksempel. Så er du tårn i 10 år. Jeg har ikke drukket det hele selv, jo. Nej, det gider sgu Jeg har faktisk aldrig været så meget til portvin, men... Det er fandme lækkert. Vi fik kastanjelikør til juleaften. Ja. Det er fandme helvede. Det smager skide godt. Det fik jeg, fordi min far ikke troede, det var portvin. Og det smager det her, så. Det smager skide godt. Kastanjelikør. Det fik vi til bordet. Det fik vi til juleaften, fordi min far ikke troede, det Pølser. Mit værste mig, det er, at jeg en dag skulle tage en videregående uddannelse. Bieren. Ja, en skål til bieren. Bien. Jo. Hvad? Jeg skal op lige til at skåle i bieren. Så er det Vloggy. Vloggy uden skærm. Er det lige vloggen der? Lige se vloggen, hvor godt et kød man kan lave. Det er brændiger, men indeniger. Prøv at se det. Got him! My man over here.
Helvede, hvad laver du? Det er på videobånd. Jeg gider ikke at drikke lidt mere. I kan stille en løb for satan, det er lyve. Brug det lige. Ja. Det er faktisk okay hårdt. Sig det igen. Sig det igen. Nej. Sig det igen. Bare sig det der. Sig det ordentligt meget, sig det. Sig det igen, Hanne. Nej. Kom så. Byer havde gammel boks. Jeppe Monke. Biver, han er gammel voksen. Hvad har du bygget? Jeg har det, fordi jeg har rullet op. Jeg tænkte, det var synd for Jeppe, at der skulle være øl og sodavand i hele hans have. Så jeg, der var en ugly fuck af en skraldespand herovre. Jeg tænkte, den kan jeg sgu da lige bygge. Og så har jeg lavet hans cykel til en beercycle. Der er også foran. Det er fordi, jeg har lavet en beercycle. Hov. Hvor mange? Nej. Sammenlignet om Mormonelli. Det er fedt sagt, mand. Ingen humor havde. Filmer du? Starter du, taber. Det er så hissigt. Du er ved at ramme på. Bare tag det bare. Fuck, hvor er det lort. Det er gøjseren, det her. Olsen, den hånd der. God. Free. Fucking fokuseret. Fuck, mand. Prøv lige grin. Er det vist der? Åh, Shabba! Den gør ham så lidt federe, end han egentlig er. Jeg vil bare gerne sige, er det bare mig, eller er det som om, at brillen... At brillen gør ham lidt bedre, end han egentlig er. Yes. Would I lie and play golf? No, but a Tiger Woods. Jeg har simpelthen. Det kan ikke passe, at jeg skal sidde her og gå igennem en bustur. Så stor. Jeg er jo alene. Kom lige og læg dig. Hvor er Mie Maria og Emma henne? De er ude og få en eller anden lille drink med en eller anden. Hold nu kæft, du sker ikke engang noget. Du Jeg skal have, okay, for jeg har yoghurt med. I store fede Du skal nok have 2 kort mere. Du skal have 2 kort mere. Hvad laver du? Har du husket de blogger? Det er en slutning til bloggen. Hvorfor laver du ikke den ikke i toget, den der auto? Det kan vi jo. Vi laver den nye outro og ses. Nu er vi i Aarhus. Jeg skal den anden vej. Kan du? Altså, den vej eller hvad? Ja. Hej.